det godt, det her. Tippet ind her. Okosuren til Vars, og så er der udlignet. Fire mål fra med Sydbank-pokal semifinalen mod Sønderjyske her, for han puttet endnu en ind. Ja, men der er også snak om, at han skal til udlandet. Så han gør da reklame for sig selv, Okosuren.